Kender de ham her? Han hedder Hansi Hinterseer. Jeg kan lige så godt sige det med det samme. Hvis de ikke kender ham, så er de håbløst bagud. Hinterseer storhitter nemlig lige nu med sin schlagermusik her i Danmark. Faktisk har han slået topnavne som Rasmus Seebach og Medina, og lige nu ligger Hinterseer nummer 1 på den officielle danske albumhitliste. Han er 56 år gammel, født i Østrig, tidligere World Cup-mester i skiløb. Det kan han også. Hans yndlingsfarve er pastelgrøn, og livretten er wienerschnitzel, naturligvis. Ja, hvis de ikke kendte Hansi på forhånd, så gør de det altså nu. Og se og hør bare her, hvad det er, han kan. Hansi Hinterseer, der hvor han gør det bedst, på scenen til Open Air i 2007. En årligt tilbagevendende koncert i hjembyen Kitzbühel. Hans nyeste CD, The Danish Collection, er så populær herhjemme, at den har vippet Rasmus Seebach af en suveræn førsteplads. Det er helt vildt, at han går ind og stikker den. Det havde vi ikke regnet med. Man kan ikke se, at han er 56. Han holder sig ualmindeligt godt, synes jeg. Alt det, hvad han rører ved, jamen det bliver bare til guld. Heidi Lindet er formand for den ene af 2 danske fanklubber, og hun har alt, hvad der er værd at samle på. Det er små bamser. Det er armbånd, hans puder til at have mobil i, tasker der. Det her det er som et nøglebund med forskellige billeder af Hansi. Tada! Er han ikke dejlig? Alle til sammen. Udover 13 albums har Hansi Hinterseer også medvirket i film og tv-serier, og så er han en færm skiløber. Hans Hinterseer, 29 Jahre alt. Her på Loipen i 1983. Perfekt fahrenden Hans Hinterseer. 10 år tidligere vandt han World Cup-guld i Schweiz. Panderrejser kører fans til Hinterseer-koncerter, og det er populært. I år regner vi med at sende ca. 1000 gæster til Hansi Hinterseer-koncerter, hvor halvdelen er til Horsens og halvdelen er til Østrig. Heidi Lindet skal også med på panderrejser på tur i år, for Hansi Hinterseer har en helt særlig betydning for hende. Jeg mistede min datter i 90, så i de mellemliggende år, jamen der var jeg sådan ligeglad, ikke også? Så indtil jeg hørte ham i radioen, ja. Jeg tænkte, hvad sker der? Og fra den dag, der begyndte jeg rigtig at blive glad igen. Så for Heidi Lindet vil Hansi Hinterseer altid være nummer 1. Og hvis de vil have mere Hansi Hinterseer, så har vi lagt et helt nummer ud på vores hjemmeside. Ja, det her smash-hittet Ich lieb dich immer und immer mehr. Værsgo, det er fra os til jer på nyhederne tv2.dk. Tanef, wie wird das Wetter? Das bist gut.